hvad gør vi? Nej, han spurgte bare lige til at have. Oliver Jeppe, 18 år, defensiv midtbane og anfører på Brøndby 19. Okay, jeg prøver lige en til det. Jeg skulle sige det langsomt. Nu er du cyklet. Ja, nu er jeg cyklet mig, mand. Yes, Larsen, en 5-1-sejr i dag. Ja. Vil du sætte lidt ord på kampen? Jo, altså, jeg synes, vi spiller lidt... jeg synes ikke, vi spiller så godt i første halvleg. Vi har mange dumme boldtab. De får os scoret for et straffe hurtigt i kampen. Vi kommer så tilbage med 2-1. Så synes jeg, i anden halvleg, vi starter sløvt igen. Men så kører vi morgen efter sidste halvdel af anden halvleg. Men altså, nåede I at blive nervøse, da de får det der straffe? Eller havde I fornemmelsen af, at I nok skulle komme igen? Ja, vi ved godt, vi har et godt hold, så vi vidste godt, at vi har været niveauet til at kunne vinde den her kamp, som vi også gjorde. Og 2 mål, 2 assist? Ja. Det var dejligt. Ja, det var det. Kan du lige, har du prøvet det før? I hvert fald lang tid siden. Jeg kan ikke lige huske, hvornår sidst jeg gjorde det. Men et mål på hovedstød, og så sagde du til trænerteamet, at du gerne vil med op på hjørnet næste gang. Men hvad betyder det for dig også at få stemplet ind med både mål? Ja, jeg synes, det er rart. Jeg har ikke bidraget med, så jeg tror ikke, jeg har lavet nogen assist eller mål denne sæson, så det er rart at lige at lave 2 af hver. Kan du sætte lidt ord på din egen rolle på holdet, altså din egen udvikling? Du spillede jo også meget sidste år som førsteårs, men selvfølgelig fastmand nu. Jeg synes, jeg er en spiller, der kommer meget med op og løber tilbage, og så kommer i feltet og laver de afgørende afleveringer og score. I dag i hvert fald. Ja, og næste gang også. Nu er der hul på bylden, ikke? Men I har 4 sejre i de første 4 kampe. Bare... Så godt et hold, I skal spille med her. Jeg synes, vi spiller rigtig godt her for tiden. Vi er inde i en rigtig god periode. Så ja, jeg kunne ikke se, hvem der kunne vinde over os i hvert fald lige nu. Fedt. Tak for det, Larsen. Tak for det.